Alt for ham er også 30. april. Kærlighedens umiddelbarhed. Paulus skriver, kærligheden er langmodig og venligvillig. 1. Korinther 13, 4-8. Kærligheden er ikke planlagt. Den er umiddelbar. Den bryder frem på ekstraordinær måde. Det er intet matematisk sikkert ved Paulus' kærlighedsbegreb. Vi kan ikke sige, nu vil jeg tænke nu vil jeg ikke tænke noget ondt. Jeg vil tro alt. Kærligheden er ondommelig ved umiddelbarhed. Vi stiller ikke Jesu ord op foran os som en målestok. Men når hans ånd får sin vilje med os, lever vi i overensstemmelse med hans forbillede uden at vide det. Når vi ser tilbage, opdager vi med forbavselse en bestemt følelses nyttighed, og den be beviser, at virkelig kærlighed var det sted der. I alt, som har at gøre med gudslivet i os, kan dette natur først fastslås, når det er noget for Kærlighedens kilder er i Gud, ikke i os. Det er meningsløst at se efter Guds kærlighed i vores naturlige hjerte. Den er der kun, når den er blevet udgydt i vores hjerter ved heligånden. Når vi prøver at bevise Gud, hvor meget vi elsker ham, er det et sikkert tegn på, at vi ikke elsker ham. Det, der beviser vores kærlighed til ham, er dens absolute umiddelbarhed. At den kommer naturligt. Når vi ser tilbage, kan vi ikke sige, Hvorfor vi gjorde visse ting. Vi gør dem som følge af den umiddelbare natur i hans kærlighed, som er i os. Guds, fast, Guds godt gør sig selv på, det, på denne umiddelbare måde. Fordi det kilder er i heligånden.